50 meter, får lagt den perfekt ud med sit højre ben til Bendtner. Bendtner får ligesom viftet Busenko af og får den lagt over det lange hjørne. Og vi ser altså også betydningen af, at Akker han lige tager en tur med frem af banen, er med til at skabe forvirring, med til at skabe pladsen her for Niklas Bendtner. Ja, det er netop også det, der kan være landsholdets udviklingsmuligheder. Men Daniel Akker, vi skal frem for alt blive vores organisation, som har fungeret fint de sidste kvarters tid. Man får lige at se, hvad Dækko laver her. Lennart Andreasen, lige før han laver straffespark. Jeg får det ikke dømt. Det er sådan noget højt. Ja, vi må sige, at vi bliver fanget i ubalance. Vi bliver fanget ud af vores organisation. Dækko, den her fantastiske spiller, får lov til at slå en bold ind i feltet, som skal clears. Og det er formentlig det, der redder et point. Jeg kan se Roligans omkring mig, Per, der siger, sådan, de står med knyttede næver dernede. Ikke nogen strafspark, ingenting nu. Nej, ned i organisationen igen, og det er klart, nu ser det anderledes ud igen. Ned at være tilbage, stabile. Men det er Kim, der går forkert ud. Det er Christian Poulsen, der hænger længe i luften og hætter den ind.